I denne sal udstiller Nationalmuseet en række klenodier fra Danmarks riges fortid. 30 bronzeduer er fundet i Danmark. De ser en af dem. Hornene er formet konisk, S-formede, leddelte metalrør. Fundene stammer fra bronzealderen og anvendes til frembringelse af naturlyde. Nutidige indspilninger af anerkendte statsmusikanter kan købes i forhallen. Og i den næste morgen så har vi guldhornene. Dette er afstøbninger af de to guldhorn fra Gerlehus. Fundet stammer fra den germanske jernalder. Det store horn blev fundet 1639 af pigen Kirstine Svendsdatter, kendt fra Øens Lægers digt. Det korte blev fundet 1734 af bonden Erik Lassen. Fundene har været anvendt som drikke- eller offerhorn. Begge horn blev 1802 stjålet og omsmeltet. Evigt ejes kun det tabte. Og i den sidste mantra har vi kuglen fra Amagergade. Fundet stammer fra saneringstiden. Anvendelsen har været kultisk. Store dele af samtiden har tilbedt kuglen. Materialet er drejet mahognitræ. Drejemesterens navn kendes ikke. Montren bedes ikke berørt, da kuglen let falder ned. Ja, Niels Jørgen, når jeg har bedt dig tage med en tur herud i Amagergade, så er det fordi, jeg synes, du lige en sidste gang skulle have lov at kigge på det hus, som du jo egentlig er skyld i, at vi har haft. Du har set Clausens dyrehandel der, og hele det gamle historie. Ja, du er egentlig skyld i, at vi fik det hus i sin tid. Hvordan gik det til? Jeg er i hvert fald medskyldig. Det gik til på den måde, den forunderlige måde for Danmarks Radio, dengang i hvert fald, at vi havde for mange penge. Og så sagde radiorådsformanden, det var Knud Heinesen. Det var inden han blev finansminister, ja. Hvis vi kunne lave noget underholdning, som ikke krævede studier, så kunne vi godt få lov til det. Men der var ikke kamera, der var ingen teknik, men der var altså en sæk penge. Mm-hmm. Den fik jeg. Og straks så vidste du, hvad du skulle lave? Nej, ikke straks. Men jeg havde på den tid også lavet et forfatterkollegie, og dem snakkede jeg med om det. Og på den tid var der en serie i England, der var fantastisk populær, som hed Coronation Street, og som foregik i en hel gade, to gange om ugen. Men Heinesens pengesæk, den var ikke stor nok til en hel gade. Og så kan jeg huske, at jeg sagde til forfatterne, at vi rejser gaden på højkant, som her, og så laver vi et hus. Ja. Og fra starten af sagde vi, at vi kalder et eller andet fjollet skattehede, så vi siger huset på Christianshavn, det kommer det ikke til at hedde, men en arbejdstitel er god at have, og den fik det så. Ja, og som det så ofte går, så hænger arbejdstitler ved. Ja, det kan man sige. Hvordan blev det så modtaget, da I fik lavet? Som næsten altid. Dilettantkomedie, du mener aviser? Ja, ja. Nå, det tænker I på endnu. Ja. Jo, der stod dansk folkekomedie, når det er værst, dilettantkomedie og bred folkelig underholdning. Det var allerede et skældsord dengang. Og dertil kunne vi kun sige, at det var sådan set også det, vi havde prøvet på at lave. Ja. Hvad vidste man noget, eller havde man dengang en fornemmelse af, hvor længe sådan noget kunne holde? Ja, vi regnede med i hvert fald at få lov at lave 12. Ja. Det gjorde vi helt sikkert. Ja. Og så vidste I ikke, hvad der derefter skulle ske. Nej. Og så blev det altså til 84 i alt. Ja. Ja. Det havde du aldrig drømt om, det? Nej, det tør jeg. Det tør jeg sige. Det havde jeg ikke. Hvordan føles det i dag, Niels Jørgen, nu her, hvor det er slut med huset? Det ved jeg ikke. Altså nytårsaften skal man jo passe på ikke at blive vemodig og sentimental. Lidt underligt er det da. Det tror jeg, sådan tror jeg også seerne føler det. Ja. Men tingene skal skifte. Ja. Det er meningen med det. Ja. Alt skal jo have en ende. Jeg skal lige hen omkring hjørnet her. Og jeg ved ikke, hvad du skal, men jeg skal den her vej. Det skal jeg sige dig. Jeg skal ind i Tivoli og sende fyrværkeri afsted. Et kvart over midnat. Godt nytår, og tak for fortsættelsen. Tak skal du have. Der var engang et hus. Huset på Christianshavn. Det var der i alt 84 gange. Og det hus skal vi tage afsked med i aften. Men samtidig skal vi hilse på og møde de kunstnere, som gennem årene har udlånt deres talent til os og har været medvirkende til, at serien ikke alene har været
god og har været sådan, at man har følt sig i godt selskab, men også sådan, så vi synes, vi har genkendt noget af os selv i de mange genvordigheder, som beboerne i tidens løb har været udsat for. Og se, nu er det jo sådan, at når man bygger et hus, så begynder man jo nødvendigvis fra neden. Men når man skal rive det ned, bliver man jo også nødvendigvis nødt til at begynde fra oven. Så når vi nu i aften skal nedrive huset, så begynder vi med kvistetagen. Se, heroppe har i tidens løb boet forskellige mennesker. Men allerførste gang, da huset på Christianshavn tonede frem på skærmene, så var, ja, kan nogen huske, hvem der boede på kvisten der? Det var beboet af Tue og Rikke for mange år siden. Og derfor vil vi gerne i aften først byde velkommen til Kirsten Hansen Møller og Finn Storgård. Hvordan var der at være Tue og Rikke dengang? Det var skægt, synes jeg. Ja. Yeah. Jeg hyggede mig gevaldigt med det i hvert fald. Det har jo altså også en... Medaljen har en bagside af, at man ligesom bliver identificeret med de roller, man spiller. For eksempel var der en journalist, der engang ringede op til mig for at tale med Finn. Altså hjemme på landet? Ja, de troede, vi boede sammen. Ja. Og det gjorde I jo ikke? Nej, nej. Nej. Men på den anden side er der den fordel ved at være med i sådan en serie, at når man så kommer i foreninger, så synes folk, at de kender en. Og man har altså en goodwill. Men det samme, man begynder. Man behøver ikke at bruge tid på ligesom at varme folk op. Fordi der kommer Rikke. De synes, altså, de kender en, ja, og tror, at man vil lave noget, de kan lide. Ikke? Ja. Det håber vi også, I vil i dag, men det skal jo være noget helt andet. Fordi Tue og Rikke i huset på Christianshavn, I havde jo hver for sig, eller hver for jer, hvad det hedder, I havde jo noget med børn at gøre altid, ikke? Jo, jeg var børnehavelærerinde. Ja, og du var... Ja, ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg var. Jeg var nærmest sådan lidt arbejdssky. Ja. Ikke? Ja, ja, det var. Men ja, altså i serien. Ja. Men ellers så tror jeg nok, han var sådan mere på den teoretiske side af sagen. En større udredning om, hvordan det burde være i teorien, det var du god til, men opvasken, ja, den fik Rikke lov til. Som ja. Men derfor har I også lovet i aften at lave noget om børn. Freddy Freik har skrevet en melodi til os, som Tøger Olsen har skrevet teksten til. Ja, og hvad den handler om, det kan vi jo høre, når du nu... Det skal vi ikke afsløre på forhånd. Nej. Og bagefter, Finn, så vil du... Så vil jeg forsøge at fordrage en politisk børnesang. Forsøge at hvad? Fordrage. Nå, foredrage. Foredrage. Ja. Jeg foredrager, publikum skal forsøge at fordrage. Og de skal fordrage, ja, ja. Ja, det er en politisk børnesang. Politisk? Ja, ja. Nej, nej, det er ikke noget med indoktrinering. Nej, rolig. Og den er ikke skrevet med venstre hånd. Og det... Det skal man jo ellers passe på. Ja, men det er jo nytårsaften, så... Ja, men skal vi lytte til Henry og den politiske børnesang? Ja, ja, det er godt. Værsgo. Henry er kun 8 år, men historien melder, at han søndag middag går for at se på byens bordeller. Henry ser på husene, på vinduer og døre, synes der mange tusinde, beslutter så at spørge. Ser en dame tyk og fed, med al respekt at melde, siger så de kønne ord, hør dame, hvor bordellet? Damen kender mange af de sære lyster, mænd har. Hør, min ven, hvad var det, du sagde? Og lille Henry gentager. Ved du, hvor bordellet er? Siger Henry uden at bæve. Og så stikker hun ham per refleks en øretæve. Henry flygter uden ord. Han lader damen bag sig. Styrter hjem til Henrys mor, for Henry vil beklage sig. Mor, jeg gik og kom i snak med rigtig vemmelig skude. Sådan en, der pludselig smak en ordentlig en på tuden. Slog hun sådan uden grund, siger moren overvældet. Ja, jeg spurgte hende kun om vejen til bordellet. Så får Henry tæv på ny, han forstår det ikke. Hyler først i vilden sky, begynder så at hække. Oprørt er hans barnesjæl,
frem, skæler, brøler frem, så kan far sgu selv hente sine seler. Henry. Jeg voksede op og blev en af den slags drenge, min mor forbød mig at lege med. Min far er socialdemokrat. Min mor er venstremand. Min lillebror er konservativ. Og mormor er den ældste VS'er i vort land. Men jeg er for lille til at tage parti. Men jeg er for lille til at tage parti. Postbudet er nationalliberal. Mælkemanden er anarkist. Og verden, som vi skylder et halvt års leje, siger mormor er en dum fascist. Men jeg er for lille til at tage parti. Men jeg er for lille til at tage parti. Historielæreren er fremskridtsmand. Sanglæreren er rød og hvid nationalist. Og regnefrøkenen har et billede af Per Hækkerup i sin puderdåse. Gymnastiklæreren er masokist. Men jeg er for lille til at tage parti. Men jeg er for lille til at tage parti. Det hele er noget værre lort, og verden regerer sig selv. Når jeg engang bliver rigtig stor, så tager jeg en atombombe og slår dem alle sammen ihjel. For jeg er for lille til at tage parti. For jeg er for lille til at tage parti. Da Tue og Rikke flyttede ud fra Kvisten, så blev den, som man måske kan huske, overtaget af en ung fotograf, Bo, der blev spillet af Claus Ryskjær. Men han har desværre ikke kunnet være med i aften. Men han var ikke den sidste beboer på Kvisten. Fordi han blev jo, som nogen måske også kan huske, gift på et tidspunkt. Så blev Kvistlejligheden ledig. Og den blev så overtaget af den fornemme enkefru Hammerstedt i Karen Bergs skikkelse. Fru Hammerstedt var jo den fine dame, som Meyer gjorde sin opvartning ustandsligt. Og ligesom jeg har en fornemmelse af, at ingen af husets beboere vovede at sige du til fru Hammerstedt, så har jeg også en fornemmelse af, at man skal ikke sige du til Karen Berg. Er det rigtigt? Husk nu på, jeg er så gammel, så jeg er fra den generation, hvor man selv havde lyst til at bestemme, hvem man ville være dus med. Og derfor så synes jeg, det er på tiden, at vi to bliver dus. Men det må jo være i rom, for det er jo det, fru Hammerstedt drikker. Det er rigtigt, ja. Jo, for det er jo også rigtigt, at hvis man skal sige du til hinanden, så er der noget med et ritual, ved jeg. Ja. Og det skal vi to til nu. Ja. Ja, nu stiller jeg den ned, så ser den ikke så påtrængende. Ja, så kan vi jo altid se, om vi skal have det mere. Ja, det kan vi jo altid se. Ja. Nå, jamen, skål med dig. Ja, skål, Karen. Karen, hvordan havde du det med fru Hammerstedt? Vidunderligt. Det er en af mine allerbedste veninder. Hende er jeg også dus med. Er du det? Ja.
Jo, men du har jo spillet på Det Kongelige Teater også, ikke? I hvor mange år? 50. Og så har jeg været balletten inden. Så hvis vi lægger det hele sammen, så bliver det 57. År på Det Kongelige Teater? Ja. Nu fru Hammerstedt, hun har vel på en anden måde gjort dig kendt end de mange år på teatret. Gud fader bevares, ja. Man kan jo være 50 år ved Det Kongelige Teater, det er der jo nok nogen, der opdager. Men altså, når man nyser i fjernsynet, ja, så er man kendt. Ja. Og det synes jeg faktisk har været vældig sjovt. Nu har du nyst i fjernsynet også ved andre lejligheder. Ja, ja. End huset på Christiansborg. Jeg håber da også, jeg kommer til at nyse lidt mere. Man kan jo aldrig vide, hvor galt det kommer til at gå. Du var med i Barselstuen. Ja. Som i øvrigt også var i fjernsynet sidste år. Det var vist... det var anden juledag. Anden juledag, ja. Sidste år, ja. Hvilken rolle spillede du det? Else Davids skolemesters. Ja. Og det kan vi vise seerne et eksempel på, for vi har nemlig et klip fra den forestilling, hvor du som Else skolemesters kommer ind på Barsels visit. Det er vist den scene. Vil du være sammen, og vi tager de brune kleiner væk? Det gør vi, ja. Jeg takker skyldigst, madame, for den ære og honnør, hun har gjort, beviset og ondt mig ved at lade os vide og tilkendegive hendes forløsning, hvilket er mere end mine meritter kan meritere. Jeg gratulerer og ønsker tillykke af mit hjerte og forsikrer vidner og kontesterer, at det er en af mine plæsiers største glæder og fornøjelser at se hendes velstandskontentement. 10 år som der altid har været et tro, urokkeligt, uforfalsket venskab, kærligheds og amours bånd, som har sammenknyttet, sammenfæstet og forenet vore huse, så må og bør og jeg glæde og fornøje mig over madammens glæde og fornøjelse, som var det min egen glæde og fornøjelse. Jeg kan forsikre, at hendes dyders skilleri altid hænger på mit hjertes krog. Væk. Man siger, for en gammel ordsprog og sprikvort, går det din ven vel, så går det og di vel. Derfor kan jeg ved eds bekræftelse forsikre og vidne, at denne min hidkommelse i dag ikke sker af ceremonie. Til jeg er en antipode af al ceremonie, men alene af en oprigtig venskabsdrift og tilskyndelse. Er derfor ej til vores avenes, men til fods gåendes, og har brugt, som man siger, for en gammel ordsprog, apostlernes heste. Og min skønt, med permission at melde, gadernes urenhed er så stor, at den ej kan fortælles, afmales eller beskrives. Det banker vist. Det var jo kvisten, som vi så er færdige med. Så den kan vi jo godt fjerne. Og så er vi kommet en etage ned, eller deromkring. Se, hvordan beboerne i huset sådan egentlig rigtig bor i forhold til hinanden. Det sådan svæver lidt hen i det uvisse, men vi mener, at vi har sådan en lille smule hold på det. Ikke ret langt væk fra fru Hammerstedt bor en anden enlig beboer i huset, eller boede. Han havde ikke noget fornavn, hvis nok overhovedet i serien. Han havde kun et efternavn, Larsen. Men i det private liv har han både et for- og et efternavn. Skal vi blive vedkommet til Ove Sprogø. Det er et hygge lørdagsjørne, men tror du ikke, det er lidt for intimt?
Nå, undskyld. Men i øvrigt, hvornår er vi blevet dus? Ja, vi kan jo. Skal vi drikke til den? Nej, jeg skal have dansk vand. Nå, du skal have dansk. Det er rigtigt, ja. Det skal du jo. Gør det noget, den ser sådan ud? Nej, bare den bliver åbnet. Ja, hvordan kan det være, at du altid drak dansk vand i serien? Det er det eneste, du ikke må spørge om. Det aner det ikke. Jeg var en mystisk herre i begyndelsen. Hvis jeg... Ja, du var en mystisk herre med en fortid. Ja. Som og det var dansk vand. Skål. Skål. Jeg tager denne her. Det er godt. Er det stadig? Er det ægte? Det er dansk vand. Tak. Den smager lidt stærkere end dansk vand. Vi må prøve. Nej. Ja. Ove, når du taler, så har jeg en lille fornemmelse af, at jeg stadig kan høre en svag accent fra din fynske barndom. Er det rigtigt? Overhovedet ikke. Ja, for du stammer fra Odense, ikke? Jo, det kan jeg ikke sige overhovedet ikke. Jo. Fra Odense? Med Odense, ja. Og, men jeg kan ikke huske spor af det. Det kan du ikke. Overhovedet ikke. Nej. Må jeg prøve? Ja, det var det, som vi havde en lille snedig aftale om, at du skulle prøve. Ja, det skulle du ikke have sagt, for jeg har tilfældigvis taget en bog med. Nå, det, ja, tilfældigvis. Det var rigtigt, ja. Det var, og det er en bog, som er skrevet af Morten Kork, ja, som jo også er fynbo, og som har skrevet nogle små fynske dialekthistorier. Ja. Og den, så ville jeg meget gerne have lov at læse en, der hedder En jernbanetur i bærtiden. Værsgo, scenen er din. Tak. Og så håber vi, der er mange, der lærer. Det håber vi. På en fynsk landstation står der store stabler og kasser med frugt. Der stilles krav til publikums tålmodighed, men det går i reglen med godt humør. Toget holder. Portør Madsen fløjter. Du må gerne køre en bit bedre frem, Peter. Ja, nej, hold. Nej, hold. Ja, nu kom du en bit for langt, men det går nok. Nu må vi til at tage fat, Lars. Her er 32 kasser. Det er hindbær fra bakgården. Kunne bevares alle de hindbær, de dog har i år. Ja, derhen, der står en stavlatter og stikkelsbær og agurker foran alle jordbæren. Vi bliver aldrig færdige, siger Lars. Ja, bare ind med den, det går nok, trøster Madsen. Så puha, nu bliver vi færdige med det. Kør så en bit bær frem igen, Peter. Ja, så vi kan komme hjælp i lag med alle jordbærerne. Nej, hold, ja, dengang var det godt. Du er i stads, Carl Peter. Kør du så bare ud og rangerer, mens vi letter færdig? Ja, det der ser der ingen af passagererne vil hjælpe os i dag. Nå, der kommer skummer! Kom og hjælp os en bit skummer! Ja, det er godt. Bare tag fat på den stavle der. Det er godt, du tager to af gangen, ja. Værsgo, du kan godt tage alle de stikspær, du vil. Der er nok af dem, det skal nok gå. Nu kommer forstanderen faren. Hvor er den sikkel til skræren i blanke? Jeg kan finde den, og den skal med. Ja, bare den ikke er glidt med til Bones i formiddag, siger Lars betænkeligt. Jamen, hvor herre bevares, jeg skal til bryllup i morgen. Der skal også være noget bryllupstøj. Det skal være her, råber mester og løber igen. Det er dog grusomt, så det menneske kan løbe, siger skummeren. Ja, han løber jo bare for at få det hele ordnet og hjælpe os alle sammen. Det kan godt være, at han knap skulle løbe så stærkt. Bare vi tager det roligt, så går det nok. Hæng nu i, skummer. Der er mange kasser i. Bare kom med den, siger Madsen. Er der ikke, der har set en pak til mig, Johan i Bro? Spørger en elev, der kommer løbende. Vi har andre bestillet, som at se, at der pakker. Hvad skal der være i den? Ja, det er til hendes radio. Hun ligger i sengen, hun skulle gerne kunne høre en bit. Ja, det er nok skidt med hende. Bare det er lungerne, siger Lars. Nu kommer mester løbende igen. Hvorfor bliver Peter Jensen ved at rangere? Ja, herregud, her underholder jo passagererne. De kærer sig, når de skal blive ved at holde stille. Tiden går bedre, når de rokker lidt. Nej, ja, nu har han kørt frem og tilbage mindst 7 gange. Husk nu på, det er den også cirkus, det her. Nej, hør nu, det er for galt. Nu kører han igen. Ja, han skal jo også have både vand og tørv, og så skulle han ordne de to vogne. Jamen, nu er han jo færdig. Hvad i himlens navn kører han så etter nu? Jeg tror nok, jeg har glemt sin piv nede ved rampen. Peter er nøje at have sin piv med, ellers kommer vi ingen steder, svarer Madsen. Det er dog forfærdeligt, som vi er forsinket, siger en passager. Nå, det er vist ikke over en god time. Det er omtrent det normale, trøster Madsen. Det skal nok gå altså bare, vi tager det roligt. Nå, der kommer Peter Jensen endelig. Lad os så se at komme afsted, siger mester Jurik. Ja, bare nu store søren og Christoffer, vi åben, vi kommer.
Hvor i himlens navn er de nu løbet hen? Ja, det er et ret længe siden, de gik over for langt to bager. De skulle gerne have tid til at drikke den så dyre, som de blev. Vi har hørt fået alle siglerne ind nu. Hjælp nu til, skummer. Vi må strive med at have dem ind. Der står to fremde mænd. Lad dem hjælpe med. Ja, vi skal hjælpe sig alle sammen. Jamen, de kan være derinde, siger Lars. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre af dem. Sæt dem ind i vognen til passagererne, siger Madsen. Ja, det er godt nok, men der er fyldt med ærter og sommerpærer. Cykler en kat står derinde for alle de kasser. Så lad passagererne holde en bit ved dem. De har hørt noget for sømme med det. Tag det bare roligt, Lars. Det går nok. Nå, nu kommer Christoffer og Storsøren. Så kører vi. Jamen, siglen til skræren i blanke, den har jeg nær glemt, siger mester. Vi skal have den med. Vi kan ødelægge brylluppet. Det er i orden, siger eleven. De er inde i vognen hos de rejsende. Jeg tror nok, vi har fået det hele med nu. Luk så dørene, kommanderer Madsen. Er du klar, Peter? Det er godt, så kører vi. Vi skal jage, men nu er det bedst, vi kommer afsted. Der skal være orden i alting. Madsen fløjter. Toget sætter sig i bevægelse. Da Madsen et øjeblik efter billetterer, kommer en lille københavnerfru hen imod ham. Det er dog uforskammet, vi skal holde sådan en tid, hvor tør de byde passagererne, det er alle de kasser, alle de pakker, vi skal have herinde. Nu skal jeg sige dem noget, lille fru. Det er grundslet personerne, der interesserer os. Det er bærerne. Men sæt dem nu bare roligt ned, så går det nok alle sammen bare. Vi tager det gemytligt. Så går det helt som ingenting. Se nu bare på passagererne. De tager det jo med godt humør alle sammen, svarer Madsen. Og han havde ret. Passagererne var virkelig i godt humør. Og i bedste forståelse rullede de afsted mod Odense. Ja, så går vi endnu et trin ned i vores hus her på Christianshavn. Og den næste lejlighed, vi kommer til, den bebos af et ægtepar. Et fredeligt og altid stilfærdigt ægtepar med det gode danske navn Olsen, Helle Virkner og Poul Reichardt. Jeg sagde Helle Virkner og Poul Reichardt, men jeg ser som om, det er fru og herr Olsen, der er kommet alligevel. Ja. Vi har ikke noget at klæde om. Nej, du har lige set os på skærmen, ikke? Tror du, vi ikke har noget at klæde os om fra det øjeblik, så til vi skal være her? Nej, det er ikke. Men jeg tror, vi har beholdt tøjet på, ikke? Det ja, var hurtigere, for ikke at komme for sent. Hør, jeg har glemt en ting. Jeg skal jo ikke have besøg af Olsen uden. Nå. Skal jeg lukke den op? Ja, det må du det gerne, må du hvis du kan, uden at for spille. For sidste gang. Nej, det er for sørgeligt. Det er meget morsomt. Nu er det et spørgsmål, om jeg er Olsen eller Poul Reichardt. For det er Olsen, der drikker bajer, men helt ærligt. Om dagen og i arbejdstiden, der drikker Poul Reichardt ikke bajer. Jeg tager teen. Hvordan var han at være gift med i serien? Jo, det var lidt anstrengt en gang imellem, men... Ja, men kun om dagen. Ja, men han var nu meget sød alligevel. Ja, det er jo mange år, I har været herre for Olsen, og det er ja. Også... 7,5! Ja, 7,5. 7,5, når jeg havde været gift med hende. Jo, og I havde det, har jeg forstået, hyggeligt, mens I lavede optagelserne. Eller har jeg misforstået noget? Nej! Ja, vi havde det meget hyggeligt. Ja, under optagelserne. Nu var du altså i mange år i serien der gift med fru Olsen der. Ja. Du var måske ovenkøbt sådan en imellem ligefrem var lyst til at være gift med Helle Virkner, hva'? Ej, det tror jeg dog ikke. Det skal du ikke udtale dig om, og det er en privat sag, som ikke kommer offentligheden ved. Men én ting må jeg sige, jeg konkurrerer ikke med statsminister. Den kræver en lille en. Ja, det kan apropos det, så var du jo dengang meget ude at rejse, Helle, ja. Rundt omkring mm-hmm. i verden. Ja. Og du var også, ja, du var med i en film engang, som vi skal kigge lidt nærmere på om lidt, som hedder Den Kære Familie. Ja. Og den ved jeg blev vist i Moskva, ja. Hvor du var over. Ja. Den blev vist i Sovjetunionen, og de havde selv været og se den her. Og jeg tror nok, der var sådan fra toppens side en...
en lille sådan aversion mod den, fordi den jo viste så meget det Rusland, som var forladt, altså. Det gamle. Upstairs, ja. Ikke? Ja. Og så den dag, den havde haft premiere i Moskva, og folk var meget begejstrede for den, så var der en fest om aftenen i ambassaden, og så spurgte den danske delegation Khrusjtjov, om han havde set filmen. Og så sagde han, nej, for sådan noget ville han slet ikke se, for det var sådan, og det så han ikke. Men så senere på aftenen, så viskede han til en af danskerne, hvad stod der egentlig på den unge piges bare rumpe til sidst? Og så kom han selv til at grine, for så røbede han jo, at han havde set filmen. Og hvad stod der? Godt nytår. Nå. Hvad spiller du i den film? Jeg spiller datteren, som Emily, som er, kan klare sin far, er den eneste, der kan styre denne hårde forretningsmand. Han kan ikke stå for hende. Og det var Gunnar Lauring, der spillede rollen, og han var aldeles vidunderlig i den scene, jeg håber, vi skal se. Ja, som vi skal se nu, hvor du kommer op til din far og Få ham til at hjælpe mig med nogle penge, og dem nægter han at give mig, og så laver jeg et lille nummer med ham. Ja, og det får vi at se nu. Men det må de holde op med, Thomsen. Den elektriske telefon skulle jo nødgøre den drikfældig. Goddag, Thomsen. Goddag, herr Per. Har du tid? Tid har jeg, men ingen penge. Klas var her jo i går. Jeg havde fornøjelsen. Jeg forstår oprigtigt, at ligger du i kåen værd de på 1000. Jeg havde snart en fornemmelse af, at det var ham, der ikke kunne undvære den. Jeg forstår heller ikke, hvad du vil med alle de penge, du bliver ved med at puge sammen. Hvad fornøjelse har du af dem? Hvad fornøjelse skulle jeg have at give jer dem? Jeg forstår heller ikke, hvordan du får dem. Tjener du, min engel? På børsen. Blandt andet på børsen. Mm-hmm. Sig mig, hvad bestiller I grunden på den børs? Køber og sælger. Og spekulerer? Vi kommer ud på det samme. Jeg forstår ikke. Hvordan kan det i grunden være, at nogen tjener, og andre taber? Når du tjener, så må jo en anden tabe. Logisk tanke. Jamen ved man da ikke, hvad en ting er værd? Nogen ved bedre end andre. I går altså omkring og narrer hinanden. Ja. Det kan man som godt sige. De mere kloge narrer de mindre kloge. Du hører altså til de mere kloge. Ja, heldigvis. Hvad er det, du sidder og skriver? Og jeg noterer bare den sætning. De mere kloge narrer de mindre kloge. Jeg har i den senere tid fået den vane at skrive sådan små læresætninger op. Man ved ikke, om man pludselig får brug for dem. Du har måske sendt og spekulere på børsen. Hvem ved? Måske en skøn dag. Men sig mig en anden ting. Hvor låner man penge? I banker, for eksempel. Men kun mod sikkerhed, ikke? Veksler og den slags. Pension eller papirer. Kan man ikke låne på værdigenstande? På pant, mener du? Jo, men det er mere hos private. Gør du det? Om jeg? Nej, min søde pige, jeg er ikke pantlåner. Nå. Ja, så må jeg jo gå til en anden. Hør du her, lille Emily, det har selvfølgelig været med fornøjelse at give dig dette øjeblikskursus i økonomi, men spøj til side. Hvad er meningen? Meningen er ganske simpel den, at Klasse, jeg må have penge, og da du ikke vil hjælpe os, så må jeg låne dem et sted og pansætte mine smykker. Er du gået fra forstanden? Vil du, friherrerinde af Lejonstam, min datter, pansætte dine smykker? Ja, når du millionær fris, min papa nægter at hjælpe mig. For du vil jo ikke, hvad? Jeg har dem alle sammen her i tasken. Der er både det store perlehalsbånd med rubinerne, som jeg arvede efter mor. Og diamantbesætningen, du forærede mig til brylluppet. Smaragderne, jeg har fået af Klas. Og så broscher, armbånd og ringe, hvad jeg ellers har. Hold dig op! Jeg har lige været hen og fået det alle sammen vurderet. Der er for 19.000. Tror du, jeg kan låne 10.000? Det er det rene galimatias. Synes du, det er mindre galimatias, at du nægter os pengene? Du bruger en tredjedel af, hvad du tjener om året. Hvad kan du have resten? Graver du dem ned? Og du har vel ingen hemmelige udgifter, lille papa? Selvfølgelig kan jeg. Og vil jeg vel også, når det kommer til stykket. Mm-hmm. Det er bare den uforsvarlige måde, du og din... Min mand.
bare bruge los og så komme her, når kassen er tom. Det er sidste gang. Forstår du det? Ja. Ja, det er uigenkaldelig sidste gang. Ja, ja. Tak. Farvel, papa. Åh, smykkerne bliver her. De bliver her som sikkerhed. Klas skal komme her og stå med til regnskab. I skal begge to komme her og skrive under på, hvad I efterhånden har fået. Så længe beholder jeg smykkerne her som pant. Du låner altså på pant, papa. Ja, ja, som du vil. Værsgod. Farvel. Pante låner fri. Thomsen! Læg den der ind i pengeskabet. Nej, vent for et øjeblik. Jeg vil lige kontrollere. Hvad fanden er det? Det er jo marinespor, herr direktør, og så en lap papir. Kom her, lad mig se. De mere kloge narrer, de... Den tyve tøs. Ja, ja. Ja, den fik de altså dog set i Sovjetunionen. Mm-hmm. Ja. Ja. Man kan ikke få slutnings... Men skal sige den med. Nej, den har vi ikke taget fra. Nå, jo. Den med glædelig nytår. Nej, den har vi ikke taget fra. Den kan du komme og se en dag, Poul. Ja, det må jeg gøre. Det var jo også noget helt andet end fru Olsen, men alligevel, der styrede du faren, ja, jo der, hvor, mm-hmm, du har styret ægtemanden, ja, der i mange år. Ja. Men Poul, du og jeg, vi har jo før talt sammen her i lørdagshjørnet, og der blev vi enige om dengang, at der var en hel masse, vi ikke nåede. Ja. Fordi en time, det er jo ikke ret meget. Ikke til Poul. Nej. Og, den vagte glæde hos vennerne, hva'? Det kan jeg høre. Og vi kan selvfølgelig ikke nå det hele i dag, men der var en af de ting, vi ikke fik snakket om sidst, som vi da lige kan snakke om i dag. Hvis vi nu skal finde noget, hvor du er noget helt andet, end du var, som da det var Olsen. Ja. Så var det jo, ja, det er jo snart mange år siden, men du har jo spillet eller sunget opera på Det Kongelige Teater. Ja. Det er vel lidt meget sagt, men jeg var i hvert fald med. Hvad siger du nu, hvis jeg nu siger i dag til dig, kunne vi ikke få lov at se lidt af Papageno igen? Du glemte, hvad du sagde for et øjeblik siden, da du spurgte om, hvor længe det var. Jeg sagde, at det er 20 år siden, jeg har sunget partiet. Og... Jo, men du er bare sådan en lille bitter. Ja, man sagde det der. Så må jeg anmode de tilstedeværende damer og herrer, og ikke mindst seerne, om den største overbærenhed. For Papageno skal være en meget ung mand. Men det kan jeg måske forvente mig. Nu skal jeg prøve, om jeg kan lave Papageno. Ja, det er sgu ikke sådan, at jeg nu må vi jo se. Ja. Springet fra Olsen til Papageno, det vil en være forstået. Det er ikke lige sådan til, vel? Men vi har jo den fordel, både på teater og ikke mindst her i fjernsynet, at vi kan trylle. Og jeg er nu egentlig ikke meget for at vise dem de hemmeligheder, som ofte ligger bag kulissen. Den mystik og den hemmelighed skal vi beholde for os selv og kalde på deres fantasi. Men i dette tilfælde bliver jeg altså tvunget til det. Og der er det så heldigt, at der står Svendemand. Hvem er Svendemand, jo? Det er en af de medarbejdere, som er absolut en nødvendighed for, at vi optræder enten på scenen eller her. Og der er Svendemand, og han tager sig af kostyme, og han kommer altså med noget, der kunne synes til at være Papageno-kostymet. Og så vil vi altså prøve på, om vi kan ændre Olsen til Papageno. Svendemand, jeg har suget ind, husk det er 20 år siden. Nej, det er godt, tak skal du have. Så har vi det hele. Bordet Papageno er i virkeligheden en lille smule Olsen, og det var måske også derfor, vi fik ideen. Olsen kan lide en bajer, og han kan lide god mad, og så har han sin vidunderlige ædlen, som var Helle Virkner. Papageno, han kunne også godt lide mad, og dengang drak han ikke øl, det var et godt glas vin, det er jo et par hundrede år siden, godt og vel. Og her sidder han. Herligt, herligt. Åh,
Nu er jeg så glad, så jeg kunne flyve lige lugt ind i himlen. Ja, hvis jeg altså havde vinger. I guder. Jeg får den mest vidunderlige fornemmelse her omkring hjertet. Bare I nu ville. Ja, bare I nu kunne. Hvad for noget. Åh, oh, nej, stop. Undskyld. Hør, vent lidt. Nej, nej, det er helt forkert. Nej, Ville, det går i nytårsaften og Mozart. Det kan vi ikke klare med klaveret alene. Nej, vi vil have orkester på. Vil du være sød og dirigere? Samle tropperne. Kom så med musikken, så skal du få det igen. Herligt, herligt. Åh, nu er jeg så glad. Så jeg kunne flyve lige lugt ind i himlen. Åh, i guder. Jeg får den mest vidunderlige fornemmelse her omkring hjertet. Bare nu, Ville. Ja, bare nu kunne. Hvad for noget? Og send en lille tier til Papagenos bryst, og straks bliver jorden riger til paradisets kyst. Ja, paradisets kyst. Ja, paradisets kyst. Der skulle på livet jeg smage. Ja, der fik jeg kronede dage. Der blev jeg en lykkelig mand og verden et eventyrland. Der skulle på livet jeg smage. Der blev jeg en lykkelig mand og været i et eventyrland. Ja, et eventyrland. Ja, et eventyrland. Ak, hjerter blandt alle de smukke, slet ingen som hører mine sukker. Men hjælp mig dog ud af min nød, min længsel bliver ellers min død. Og hør mig, og hjælp mig, de smukke. Min længsel bliver ellers min død. Min længsel bliver ellers min død. Ja, ellers min død. Ja, ellers min død. Og send en lille pige til Papagenos bryst, og straks bliver jorden riger til paradisets kyst. Ja, paradisets kyst. Ja, paradisets kyst. Hvis ingen min kærest vil være, vil ilden mit hjerte fortære. Men giv mig en kys på min mund, og straks bliver jeg helbredt og sund. Ja, giv mig et kys på min mund. Ja, giv mig et kys på min mund, og straks bliver jeg helbredt og sund. Ja, helbredt og sund. Ja, helbredt og sund. Det var den lejlighed. Så kommer vi til en anden lejlighed i opgangen, som også bebos af et ægtepar, nemlig af Carla og Egon. Og det er jo Kirsten Walter og Willy Ratnau. Kirsten Walter er desværre forhindret i at være her i aften, men ægteparet repræsenteres af Willy Ratnau. Nu må jeg jo lige flytte kaffekoppen, fordi du skal jo nemlig have noget helt andet at drikke, ved jeg. Ja, tak. Det er bananlikør. Ja, tak. Det er bananlikør.
Se, nu sidder de alle sammen og tænker på, hvorfor skal Egon Vund have bananlikør? Fordi det er jo ikke i og for sig Willy Rathnau, der skal have bananlikør, men det fik Egon engang, og det... Ja, det var min entré i huset på Christianshavn. Ja. Jeg kom op til Carla en formiddag. Vi havde antageligt truffet hinanden nogle dage før. Og så bød hun på et eller andet, spurgte om jeg ville have en bananlikør. Jeg kan huske, situationen var meget akavet og skæg. Og så, for ligesom at sætte lidt stemning, spurgte jeg, om ikke hun havde en grammofonplade, hun kunne lægge på. Og så spillede hun en grammofonplade med guitarmusik, og jeg spurgte, om vi skulle danse. Og så sagde hun, jeg har aldrig danset om formiddagen. Og så sagde jeg, jeg har sgu heller aldrig drukket bananlikør om formiddagen. Så var vi ligesom kommet i hak med hinanden, og i næste serie, næste udsendelse, der blev vi simpelthen gift med hinanden. Og så var stemningen der med det samme? Ja, det var på grund af bananlikør. Så skål, Jørgen. Ja, skål. Nu skal jeg lige have skal lige du også have? De her. Ja, jeg må smage din bananlikør. Det kan jo ikke være anderledes. Nå, så blev vi gift i den næste, og så har vi gemt Bimmer lige siden. Det har faktisk været mit eneste problem i den serie i 7,5 år. Han skulle sørge for at gemme den forbandede unge, sådan at folk ikke så ham. Det var kun på lydsiden, så skulle Meyer altid være barnepige. Eller... Det var bare for at gemme ungen væk, fordi det går ikke i et filmstudie med et lille barn, som går fra arm til arm og masser af lamper og varme og ting og sager. Så det var jo bare mere... Jeg ved ikke, hvor gammel må han være nu. Ja, det er det. Han gå i mellemskolen eller sådan noget, hvis man havde set ham. Det er der ikke noget, der hedder mere. Det er der ikke noget, der hedder mere. Nå, men så... Se, nu sagde jeg før, at Kirsten Walter mig forhindret i at være her i aften, og det er fordi, hun spiller på teater i provinsen i Odense i øjeblikket. Ja. Men hun har jo en telefon, så nu tror jeg lige, vil prøve at ringe til hende og høre, om vi kan få fat i hende derovre. Så må du ikke sige, at jeg ikke har min egen jakke på, vel? Nej, nej, så vil jeg nemlig lige høre om, hvad hun siger om at have været gift med dig i de år. Okay, det var værre. Fordi det kan vi jo ikke sådan... Vi kan jo ikke også med dit udsagn. Vi må jo også have, vi må jo også have Kirstens, jo, hvis vi ellers kan få fat i hende. Og det ved man jo aldrig. Men vi kan da forsøge, kan prøve, sådan så du ikke skal slippe helt alene jo her. Jamen, goddag, Kirsten. Det er Jørgen. Goddag, Jørgen. Dag. Vi har, så siger hun sgu aldrig til mig. Du skal ringe til mig på en travl aften. Ja. Med hele huset fuld af gæster. Ja, vi sad også lige og sagde, hvor du bunden var gået hen. Men nu er du altså kommet. Ved du hvad, jeg sidder og taler med Willy, eller med Egon, det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Og han siger, at det har været mægtig skæg at være gift med dig i alle de år i huset på Christianshavn. Var det det? Ja, det synes jeg, der har været en stor fornøjelse. Hvordan var han? Hvem tænker du? Tænker du nu på Willy eller på Egon? Dem begge to. Kom bare med det hele. Åh, han er meget rar. Og en dejlig mand at være sammen med. Jeg synes, det har været en stor fornøjelse at være gift med ham. Det har det sandelig. Kirsten, du kunne ikke være her i aften, fordi du spiller på Odense Teater. Ja. Hvad spiller du der? Der spiller jeg Ammen i Romeo og Julie. Ammen i Romeo og Julie. Det er jo noget ganske andet. Det er noget helt andet, ja. Kirsten, held og lykke med arbejdet i Odense. Og tak fordi vi måtte forstyrre dig. Du var velkommen. Og godt nytår. Vil du være rart til skal... alle mine kammerater? Det skal jeg gøre. Jeg tænker meget på dem, men jeg er ked af, at jeg ikke kunne være med i dag. Ja, jeg skal også hilse fra Egon eller Willy. De sidder her begge to. Tak for det. Ja, tak. Farvel igen. Farvel. Nå. Ja. I alle de år, hvor du spillede Egon, der havde du jo også et par problemer med hensyn til... at folk ikke rigtig kunne finde ud af, nu sidder jeg her og pjatter lidt med Egon og Willy, men det har du også mærket, ikke? Ja, det har jeg faktisk på den måde, at der er jo bagsiden ved sådan en lang serie, at ens egen identitet bliver på en eller anden mærkelig måde udslettet. Nu har jeg været temmelig meget på turné med det danske teater, og når man så kommer til en ny provinsby hver eneste dag, så ankommer man, og så siger portieren, ja, skuespiller Erik Påske skal bo på nummer 21, og Egon skal bo på nummer 13. De aner faktisk ikke, hvad man hedder. Nej. Og så kommer man hen på teateret om eftermiddagen, mens folkene går og stiller dekorationen op for at sige goddag. Og så kommer de hen og siger, dags Egon, hvorfor har du ikke taget Carla med? Nå, og den næste siger, hvor Bimmer hende? Siger, ja, man prøver at smile og være sød. Om aftenen kommer brandmanden og siger, hvorfor har du ikke taget Meyer med? Og til sidst så bliver der altså sådan en trummerum. Man er sød og venlig, fordi alle mennesker tror jo antageligt, at det er første gang, man hører det. Og de der er søde og venlige,
men 75 gange i provinsen her i efteråret, hvor man hører den 7-8-9 gange om dagen, så bliver det altså ikke morsomt til sidst. Fordi man kan lige så godt skrive sig under ind i hotelbogen under Egon. Ja. Fordi sådan er det bare. Det... Men det er jo også problemet, når en serie holder op, at så er mange, som du siger, identificeret med det. Så kan det måske være svært at lave noget helt andet. Hvad vil du lave nu? Det skal jeg vise dig. Her sidder man så. Ungdommelig skuespiller. Ikke dårligt udseende. Rundet de 40. Livet begynder ved 40, siger man jo. Jo, tak. Men der er også andet liv, der slutter. Havde man nu bare været kun 39,5, så kunne man godt have spillet til publikums og direktørernes fryd en vorhare. Så siger man, nå ja, det var måske for meget. Læderjakke, siger, der var den. Men når man har passeret 40-årsdagen, så bliver det med at klaske den dugfriske Downy venligt bagi pludselig til noget med Lolita-komplekser. Men det er jo faktisk nu, man skal til at spille de store roller. Samfundsborgeren. Med bryst og bringe. Måske lige så meget. Men der må da også være chancer for den slanke, elegante 40-årige. Hvad med... Men så skal man jo være original. Meget morsom og fandens fræk. Bliver man det? Nej. Men med en cigar? Det bliver sgu morsomt. Meget, meget morsomt, som Stig Lommer altid sagde. Men han var jo Stig med alt, hvad dertil hørte. Advokat, overlæge, biskop, det går ikke. Men general. Nu om dagen er generaler jo smarte som dressmænd. Og så med det her i øjnene. Nej, det har jeg ikke. Jeg mangler militær erfaring. Det eneste slag, jeg har været med i, som meget, meget lille, det var min morfars regnslag. Massivt gummi, det kunne stå af sig selv. Men jeg var der i sin tid løjtnant i TV's københavnerliv. Ung løjtnant. Under 40 år. Der var den igen. Jamen, der findes nu også prægtige gamle løjtnanter. Lad så blot de andre se, hvor de så kan fiske. Her i huset henter de næppe nok en sviske. Deres atro står vild, men jeg er lidt for snill. Lidt for snill, lidt for snill. Lidt for snill, lidt for snill. Lidt for snill, lidt for snill. Alt for snill. Jeg går op i højden, lad så dem gå fløjten. Ikke sandt? Gammel militær ruster ikke. Vok dig! Hvad var det? Vok dig! Jeg synes, jeg hørte nogen sige, at jeg skulle vogte mig. Ja, det skal man nu også nok. For en budinge, det er heller ikke mig. Men sangstemmen er der nu ikke noget i vejen med. Og den kan føre til alt. Også til opera. Og når Paul Reichardt kan synge Papageno. Mit net jeg sætter, hvor jeg vil, og lokker med mit fløjtespil. Ej, det bliver vist for morsomt.
Lad os nu tage en kunstner som Axel Strøby. Hvordan han går ind på scenen bare ved at gå. Sådan her. Ja, selvom man er spæd og klein, så bringer manddomsårene jo også en noget. Se nu bare en skuespiller og en god kollega som Arthur Jensen. Kommer frisk, frejdig hver eneste morgen til filmoptagelse. Nøjagtigt dobbelt så gammel som jeg er, og alligevel den yngste i hele banden. Han kommer hver eneste morgen og brokker sig. Skal drilles, ellers har han det ikke godt. Og kommer og siger, jeg kan ikke forstå, hvordan I andre I gør. Jeg ved aldrig, hvor apparatet det står. I andre, I er så teknisk bevidste. Jeg ved det, jeg spiller bare komedie. Ja. Det var altså. I virkeligheden tror jeg nu nok, at det er tragedien, der ligger bedst for mig. Jeg kan huske, at jeg så for mange år siden i mine unge dage, Preben Lerdorf Ry i Sartres lukkede døre. Jeg ved ikke, om de kan huske, hvordan det foregik, men starten, der kommer han ned i helvede, fuldt af tjeneren, som Johannes Meyer spillede, og så kom Preben Lerdorf Ry ind ad døren og siger, så er vi her. Og så sagde tjeneren, ja, så er vi her. Så sagde Lerdorf, sådan er her, altså. Og så sagde tjeneren, ja, sådan er her, altså. Og så sagde Lerdorf, det skal jeg aldrig glemme. To gode Gud. Nå, det bliver nu nok ikke lige frem. Den rolle, der åbner de lukkede døre for mig. Man må virkelig vente, til man er faldet til i manddomsfasen. Men der burde der på en eller anden måde også i ventetiden være en rolle for en rask mand, som gerne vil komme ind fra højre. For eksempel et brev på en bakke. Et brev til herren. Ja, så er der sgu kun hamlet tilbage. Ja, det var jo så den lejlighed, som også ryger væk. Og så er vi nede næsten i stuen ved Clausens dyrehandel, hvor butikken jo er nede i stuen. Men lige ovenover, der boede jo familien Clausen. Så nu vil vi gerne byde velkommen til Lis Løvert og Poul Hagen. Jeg har jo ikke set min kone siden april måned, skal jeg sige. Det er ikke som der. Nej, der er det der med, I var jo også gift i de mange år der. Ja. Og ham der dyrehandleren, han var jo sådan set lidt skrab med konen, var han ikke? Nej, det synes jeg altid ikke. Hvad synes du det? Nej, en lille smule kuget blev jeg. Lidt kuget? Ja, det synes jeg. Ja, nu har jeg aldrig hørt noget. Jamen, vi rottede os jo sammen også. Ja, det var konerne, det var noget helt andet. Ja, mod jer. Nej, jeg er nu været glad for at være gift med dig i 7 år. Jamen, jeg var også god. Men nu er det også, 7 år, det er jo de skæbne svanger, er det ikke det? Jo. 7 years in, you know. Så nu holdt den egentlig. Så er det godt at holde op, mens lejen er god. Hvordan havde du det egentlig med dyrehandleren, Poul? Jeg havde det udmærket. Det havde jeg skam. Jeg startede jo med at tage sweater på. For 7 år siden, der skulle vi jo begynde på udbillederne. Ja. Og så tænkte jeg, gammel rotte, hvad gør man? Åh, man klæder så godt på, ikke? Ja. Så jeg tog rullekraven på og sagde, det gør jo ikke noget. Det minder jo lidt om, ja, der er jo vand i nærheden, ikke? Og det var jo Christianshavn, og så sådan, så det skibagtigt, og så var jeg allerede vanket på. Og min kollega stod derude i Amagergade, hun frøs. Ja. Sådan gik det. Og det, så på den måde blev det til sweateren? Ja, så blev det til sweateren, og så blev han jo sådan, som han blev efterhånden, ikke? Ja. Hold dyrene udenfor. Ja, den har jeg sagt mange gange. Ja. Det skal jeg love for. Ja. Der har forfatteren virkelig oppet sig. Når de ikke vidste, hvad de skriver, så siger de bare, nå, Claus, hold dyrene udenfor hver gang, ikke? Ja, I havde jeres problemer med dyrene. Ja, jo, indimellem. Indimellem havde du jo også problemer med viseverden der.
Ja, men ja, han har jo gået med meget bedende. Ja. Nu nok siger det ikke det, du tænker på. Jo. Det er det. Herr Meier. Ja, herr Meier. Ja. Ja, det har han. Men når du ikke lavede huset på Christianshavn, altså var dyrehandler, så har du som skuespiller været en masse andre ting. Og der ved jeg, at du også engang har været en visevært. Ja. Du har været visevært. Jeg har været visevært, ja. Men det var en helt anden. Det var en englænder. Ja. The caretaker. Ja. Ja. Af Pinter. Det var Pinters, ja. Ja, hvad var han for en? Han var en meget ejendommelig herre. Ja. Vagabond. Og boede det her hus sammen med to andre herrer. Og det er meget svært at forklare. Det er noget, man skal se. Ja. Det er faktisk noget, man skal se, ikke? For når vi nu lige og i mange år har set dig som dyrehandler Clausen, så synes jeg lige nu, vi skulle se dig som viseverden eller the caretaker i Pinterstykke. Hvad skete der så, da du kom derud? Ja. Yeah. Og jeg kendte engang i skummerejagtoren. Han var vel nok en god mand. Ja, men de der dumme munkedyr sagde til mig, du, der bor vel ikke flere af de sorte her i nabolaget, hva? Hva? Der bor vel ikke flere af de sorte her i nabolaget. Prøv om du kan bruge de her. Ved du, jeg sagde til mig, de der munkedyr? Jeg er bakker for, at de er et par lommer for små, du. Mund? Ja, de ser ikke ud til at være den rigtige størrelse. Det er ellers en god sko. Ah, ja, man kan jo ikke gå med sko, der ikke passer. Se her, broder, sagde jeg til munken, da han åbnede døren, hvad jeg er gået i hele vejen herud. Det skulle vel ikke ligge sådan, at jeg har et par sko, siger jeg. For du kan jo nok se, at de her er slidt op, siger jeg. Skop af, siger han. Åh, siger jeg så. Sådan taler man ikke til en gammel mand. Nej, jeg er ligeglad med du her, siger så. Hvis du ikke skubber af en far, så får du sådan et spark bag, så du jo ikke på den. Åh, stop lidt, sagde jeg. Det har taget mig 3 dage at gå herud. 3 dage, uden vådt eller tørt, så kan I vel ordne mig en bid mad i hvert fald. Nå, så går vi i køkkenet, siger han, og får noget at æde, og når der er færdig, så skrubber du af. Hvad var det, gav mig? Det var ikke mere end en lille bitte fugl, kunne have ægget 2 mundfuld. Så, hvor du får noget af, sagde de, skrub af. Æde, siger jeg. Så er jeg en hund. Og hvad med de sko, som jeg har gået hele vejen herud for at få fat i? Der var så mange spor for mig, om jeg klagede over jer til jeres abbedisse. Men så var der en af dem, der blev nærgående, forstår du, og så stak jeg af. Så derfor så har jeg stadigvæk kun disse her, forstår du, som jeg dårligt nok kan være bekendt at vise mig i. Ja, der er ikke meget tilbage af dem, forstår du. Og det der er, det tror jeg jo ikke. Lad mig se. De er ellers ikke dårlige sko, de her. Gode, solide sko. Det må jeg sige. Ja, ja. Ja, og på sommen, det er jo heller ikke værst. Godt. Der er bare det ved det. De passer mig ikke. Det var jo en noget anden slags visevært. Lis Løver, du har jo også i mange år spillet et utal af andre roller end fru Clausen. Ja. Men ligesom Poul Reichhardt for mange år siden havde spillet opera, så ved jeg da også en rolle, som du har spillet for mange år siden. Ja. Som er Nitouche. Ja. Som du, ja, hvor mange gange har du egentlig spillet den? Jeg har spillet den 3 gange. Jeg spillede den på Billerhøj og på Folketeateret, og så spillede jeg den på skolescenen. Ja. Og sidste gang, det var skolescenen? Ja. Ja. Og det var når? Hvornår? Åh, Gud. Det var i 50'erne. Ja. Og det der, hvor frøken Nitouche der med stortrommen og så videre, ja, den ikke? Synger hun jo. Ja. Den vil du gerne synge i dag også, ikke? Jo, jeg kan jo forsøge. Selvom det er 20 år siden. Vi har stillet en tromme derhenne. Ja. Så hvis du har lyst til... Ja, tak. Ja, så... Det var en gang, der vagtparaden marcherte op med fuld musik, at foran, lige midt på gaden, et syndig yndig glut, der gik, og straks hvert instrument forstummet, der blev en visken rundt omkring, og kun den store tromme bromme, han ser jo nemlig ingenting. Den lille så sig om så sødt, men trommen dun rydiger stødt. Tjibyvagt! For fanden hold dog talt, bommens hår, det går jo rigtig stort.
elskov kan I vide. Tænk før en 8 dage gik, en herlig morgenstund så frid. Den hele regiments musik, der smilte hun så sødt hun kunne. Ak, det sværeste valg jeg har, dog tror jeg nok af visse grunde. Den store tromme helst jeg tager. Se, det var det for sin tid. Hun valgte just den rigtige. Tjep, husk på, det var så lidt han så. Og han blev altså hendes mand. Han var så den, hun var for alt som tænker land. Lad den store tromme, brumme, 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 brumme. Dermed var alle vel fornøjet, for hun var og blev for sol. Og smilte til trompet og fløjte, som til var godt basun og horn. Og han, ja, han er nu så grummelyk, særlig ved den lod, han fik. Han ser jo intet for sin tromme, men hører bare dens musik. Og hver gang han går hjem som mor, han undervejs på trommen slår. Tjep, så vil madamen straks beske. Bommer tar, så pænt må søde far. Den store tromme, bromme, bum, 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 bum. Se, så var vi færdige med den lejlighed her. Den må vi tage af, og nu er der kun én lejlighed nede i stuen tilbage. Og hvem er det, der bor i den? Ja, de har gættet rigtigt. Hvem er det, der fejrer gaden? Eller lader som om han gør det? Vores allesammens Meyer eller Arthur Jensen. Det er rart, at du sidde lidt ned. Ja, efter alt det, du har fejret i år, ja, ja. Alle de år. Se, nu har jeg lige før, der glemte jeg jo mine værtspligter. Nu må jeg jo huske det igen. Hvad skal du drikke? Ja, Aarhus Emmer, der plejede du altid at få... Ja. Og du havde altid svært ved at få pungen op. I dag er den gratis. Værsgo. Ja. Se, og hvis du så gør det, så... Sådan, og sådan, og sådan. Og så skal vi lige... Det er vel det samme, som vi får i rottehullet. Ja, det er, du kan prøve at smage. Jeg prøver, ja. Ja. Jo, det er vand. Ja. Jo, den har jeg drukket adskillige liter af. Ja. Ja, se, nu er vi jo inde i at røbe nogle af hemmelighederne. Fordi det er altså vand, I har drukket. Ja. Alle de år, hvor I har... Og I har fået... Ja, ellers vil vi jo aldrig komme videre. Nej. Se, der er jo en af de ting, som man tit har hørt, Arthur, ude omkring, ja. Og det er, at folk har været så kede af, at Olsen har bundset af dig. Ja, det er de. Ja. De spørger mig altid, hvorfor er Olsen så ond ved dig? Og hvad siger du så? Ja, nej, det er jo kun... Det er jo kun noget, vi spiller komedie, siger. Det er jo ikke noget sådan alvorligt. Vi har det dejligste venskab til hverdag, siger. Der er jo en figur, vi ikke kan komme udenom og snakke om, Arthur. Eller, eller skulle jeg sige mig, det må jeg hellere gøre, når jeg nævner den figur. Du må gøre, som det passer dig. For det er jo mor. Ja, mor. Det er det. Det må jeg sige. Mor har jo spillet en vis rolle i serien. Der. Ja. Jeg ser hans mor. Ja. Ikke min mor. Nej, man ser hans mor. Ja, meget dejlig mor. Fandt I nogensinde ud af, hvordan hun egentlig var den mor, som du altid omtalte så rosende? Nej, det er aldrig rigtig gået op for mig, det må jeg sige. Jeg husker, der var en gang, hvor man havde taget et billede. Ja. Og hængt i din lejlighed. Ja, ja. Hun så ikke så rar ud. Nej, der var sådan en mærkelig ved øjnene. Det kan jeg godt huske. Ja. Men mor og så kuglen, det er vel de to ting, som ligesom er gået igennem. Nej, du glemmer kosten. Ja. Det er rigtigt. De spørger mig altid, hvor er kosten henne? Ja. Den er næsten lige så populær. Ja. Hvor meget har du slidt op? Ja, dem har jeg ikke rigtig talt på. Nej. Det har jeg altså ikke. Nej. Det er tydeligt.
For kort tid siden, Arthur, der blev du 80 år. Ja. Den dag, der har jeg en fornemmelse af, at du mærkede, hvor populær du var. Jo, det tager man nok antyde. Hvordan forløb dagen? Det var mange, mange tusinde mennesker, der stod på gaden. Ja, hvordan forløb dagen? Den forløb godt, synes jeg. Jamen, jeg mener sådan... Der var mange gaver, og der var... Ja, jeg kørte jo i tospærne med hvide heste for, og bad om min gode ven der, Poul Reichhardt, måtte være med, ikke? Ja. Der var alene 3.000 i min gade, sagde politiet. Og da vi kørte svinget ud på Vesterbrogade, så stod de lige så tæt, skulder ved skulder, helt ud til Løje. Hele gennem Vesterbrogade, hele Frederiksberg, det stuen fuld. Var det ikke en mærkelig fornemmelse? Det var dejligt. Ja. Jeg var rigtig i hoplæg. Jeg stod op, og jeg vinkede og kyssede på fingeren til kanten. Sagde jeg. Det var skønt. Det var meget, meget, meget skønt. Det er dejligt at mærke, at man sådan er, at der kommer lidt kærlighed til det. Ja. Det er skønt. Navnet er kommet op i den her. Ja. Men Arthur, du har jo også i dit lange liv spillet mange, mange andre roller. Ja, men, det skal man jo. Men, i et lille land. Ja, men det er jo mest Meyer, som man husker dig for. Er du ikke samtidig lidt... forbløffet over det? Ja, det kan jo ikke rigtig gøre det rigtigt. Nej. Jeg kender mange mennesker, der også kan huske, at jeg spiller forskellige roller. Ja. Gode roller. De kan også huske, hvad de var. Ja. Får jo masser af breve. Ja. Jeg har spillet mange dejlige roller, synes jeg selv. Både på tv og på teatret har jeg spillet skønne roller. Ja. Både i revyer, opera, nej ikke opera, men operetter og så teater, ikke? Der er jo en ganske, ganske ung skræddersvend, der hedder Peter Ravn, i En spor i Tranedans. Ham har du også spillet, eller for mange år siden? Det har jeg. Jeg spillede ham i 40 år, en gang i 40 på Ny Teater, og så spillede jeg 45 på Folketeater. Ja. Og siden har du ikke spillet ham? Nej. Men se, i dag har vi jo specialiseret os i at bede om de ting, som vi ikke har spillet i mange år. Ja. Og derfor har vi jo tænkt os at lokke dig til at spille Peter Ravn, skræddersvenden fra En spor i Tranedans. Den scene, hvor du går igennem, den mørke skov, ikke? Ja. Fra Helsingør, ja. hvor du møder Halling-studenten, og det er Willy Rathnau, der hjælper dig i den scene, som spiller op til Peter Ravn. Mm-hmm. Bare man dog kunne komme hjem. Inden de går i seng. Nej, klokken må være hen ved 11:30. Således spildte man så den aften. Men det er jo ikke engang kørevejen, jeg går på. Nå, det bliver nu morsomt at spacere i skoven her midt om natten. Det forekommer mig alt, at jeg hører fodtrin bag mig. Halløj! Hvem der? Det er mig! Hvad for en mig? Ja. Nu kan de jo selv se mig. Hvor skal de hen? Jeg skal til København, men jeg har længe kunne se dem, og så skyndte jeg mig alt, hvad jeg kunne forhale dem ind. For det er dog så morsomt at være to, men de havde sådan et grudt jav. Hvor kommer de fra? Jeg kommer fra Helsingør. Man bil lidt, og lad mig sætte mig lidt ned, for jeg er lige så øm med at gå. Der står en træstup, som jeg kan sætte mig på, men føj, altså hvor græsset det er vogt. Jamen, det er nok mosegrund. Ja, det er meget muligt. Men jeg hedder Peter Ravn, og jeg er egentlig født i København, men jeg har været i Helsingør 7 år for at lære skrædderprofessionen. Men nu er jeg udlært, og så vil jeg tage ind til København for at gøre min lykke. Er de spaceret hele vejen? Ja, så sparer man den eller ikke? Og mester gav mig 2 toskens franskbrød og et stykke holstenskost med på vejen. Tror de, jeg har sikkert? Hvad mener de? Er de bange for tyve? Nej, for så vidt. Men her kunne jo være vilde dyr. Ah, de skal ikke være bange. Hjortene angriber ikke folk. Nej, det ved jeg nok. Men sæt nu her, at her var ulve eller bjørne. Hvad mener de? Er det deres alvor? Ja, gud er mit alvor. Jamen, har de der ingenting lært? Har de aldrig gået i skole? Jo, jeg gik rent nok i aftenskole, for om dagen var på arbejde, men så var vi altid så søvnige. Og det var her Kasper sådan med. Nå, det var vel deres lærer. Ja.
Ja, ja. Og jeg var nummer 40, og så kaldte de andre mig for 40 pind. Ja, altså, det har mester så tit grinet. Jamen, har han da aldrig fortalt dem, at der ikke findes bjørne og ulve her i skovene her til lands? Nej, for vi kom ikke så vidt, at vi fik fædrelandshistorien med. Vi læste ikke andet end som religion og bibel. Jamen, har de nogensinde set ulve og bjørne her i skovene, her i landet? Næmen, jeg har jo helt aldrig været i nogen skov før i dag. Ah, de rejste der til Helsingør, så må de da have passeret nogen skove. Jo, men dengang der sov jeg. Men har de aldrig spaceret? Nej, nakke, det bruger man ikke i Helsingør, og det har jeg så fået nok af der. De kan tro, det er drevende kedeligt at gå sådan en hel dag, uden at møde et eneste velklædt menneske. Ah, men nogen må da have fortalt dem om det. Ah. Og så noget kære der mig at tale om. Og desuden her, jeg ander at bestille. De kan tro, det var en travl tid i de 7 år. Hver morgen rejste jeg min krop, når det er dagen gryde, og satte mig på bordet op. På bordet? Ja, og syede. Men tog de ingen hvilestund? Jo, mens jeg ved min frokost sad. Og så de syede fort? Næ, koning, til jeg fik min middagsmad. Med var så den fordøje, så stræk jeg fat på tøjet. Med var så den fordøje, så stræk jeg fat på tøjet. Og sådan gik det altid? Ja, fra gry til aftensile. Men gik med kammerater da, de aldrig til et gilde. Med Gud bevare sådan sjov, gør pungen tom og lommen læg, og bad jeg mester om forlov, så svarede han med immer væk. Fornøjte blot så længe, det ikke koster penge. Fornøjte blot så længe, det ikke koster penge. Og i det lange tidsrum, de en bog ej kunne røre. Nej, men så snart vi havde fri, fik noget vi at høre. Hver søndag klokken 9 præcis, så læste mester højt, jeg tror. Det var i Helsingørs Avis, og derpå sagde han disse ord. For glem det aldrig side, man følger børn med tiden. For glem det aldrig side, man følger børn med tiden. Så til sidst, så går vi, som de snedige af dem sikkert har gættet, over gaden, fordi nu er også den sidste lejlighed færdig her. Og dyrehandlen lader vi stå. Og så går vi over gaden til Rottehullet. Derovre, hvor så mange sager er blevet ordnet i tidens løb. Derovre, hvor Emma har regeret. Og hvor det hele, når det hele har været i hårknude, så har Emma altid været den, der satte tingene på plads. Bodil Utzen. Nytår. Ja, tak. I lige måde. Se, du må jo i hvert fald også have... Nu har vi jo røbet, hvad der er i. Ja, så vil jeg hellere have et større glas, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er så fjollet at blive ved med de små. Ja, det er rigtigt. Når vi ved, der er vand i, så må jeg du kan godt have koldt te, hvis du ikke har noget imod det. Vil du gerne have koldt te? Ja. I glasset? Ja. 7,5 år med Emma, Bodil. Jamen, det har kun været 7 for mit vedkommende, men jeg var ikke med det første halv. Nå, var du ikke? Det var jeg ikke, for man vidste jo ikke, hvordan vi ville komme til at gå med den serie. Nej. Da det så det gik så godt, så sagde de, nu må vi finde et sted til. Og ligesom at kunne tage nogle nye vinkler og et nyt miljø og sådan noget, så lavede de altså Rottehul. Ja, og så blev du fast. Og så blev jeg fast inventar der, og det var jo meget morsomt. Der har været mægtig skæg i 7 år, det synes jeg ikke, vi skal snakke mere om. Nej, det synes jeg ikke. Det har været så udmærket, og sket er sket, og gjort er gjort, og det har været dejligt. Du har jo også, ligesom de andre, spillet en hel masse andre ting. Ja, jeg tør nok sige det. Større eller mindre held, kan man sige. En af de ting, som du for nylig har spillet, det var jo Virginia Woolf. Ja. Hvem er bange for Virginia Woolf? På Gladsaxe Teater. Ja. Det var 3 timer og 10 minutter, den var. Der var jo en film med Elizabeth Taylor og Richard Burton. Ja, det ved jeg godt. Jeg har ikke set den, desværre. Nej. Jeg har aldrig nået det. Nej, men du ville godt have set den. Ja, mægtig gerne have set den. Du ville ikke føle, at det kunne genere dig i din egen opfattelse, at du så noget? Nej, Elizabeth Taylor? Nej, det kan jeg ikke forestille mig. Det tror jeg ikke. Men det kunne måske være en belastning for mine medspillere, altså at blive sammenlignet med Richard Burton. Jeg ved det ikke. Jeg synes jo nok, han er dejlig. Men man kan vel også tænke sig, at ved at se nogen, der udlænding eller andre, der har gjort en stor rolle, at man måske kunne lære et eller andet, eller
bruge man kan da absolut lære meget af hvad andre gør, det er da klart. Men man lærer nu som skuespiller mest af at spille komedie, det vil jeg tro. Man skal også have en vis tro på sig selv, for i øvrigt er det jo en, jeg vil sige, det der med at være skuespiller, det er jo i virkeligheden, det, man kan jo ikke kalde det et mindreværdskompleks i hvert fald, der får en til at stille sig op. Det kan det jo altså ikke. Selvom man godt kan sige, at man er et beskedent menneske på så mange måder, så er man jo alligevel fantastisk pågående, at man sådan kommer ind i folks stuer, og man bilder sig ind, altså man kan tåle at blive set fra fire vinkler på en gang, altså. Og det skal nok gå alle sammen, at der hører jo en enorm selvovervurdering til, vil jeg sige. Eller selvtillid. Eller selvtillid, ja. I TV-teateret her sidste år, eller forrige år, opførte man Aladdin. Ja. Og der var du med som Morgiane. Ja. Hvor du var... Ja, det var fantastisk, for det var fuldstændig som at være i Østerland, når man kom herud, og de sad ude i foyeren herude. Der var jo araber, den ene flotter, den anden, altså med snabelsko, og de gik og faldt i pluderbukserne her. Det var meget fantastisk, og så havde vi dem jo virkelig i København. På det tidspunkt var det i hvert fald en stor fordel. Fordi der skulle jo ikke så meget sminke til dem. Og det var jo meget morsomt, det var det virkelig. Og det var jo med Kasper Rostrup og Kromaki, er det hedder? Jo, det er det, ja. Ja, fantastiske optagelser med stort fyrværkeri, hvor der bliver bygget en lille bitte by op, og så ligger der sådan fire store, helt alvorlige mænd og svinger med stjernekaster om. Synes jeg altså er så fantastisk. Og så kan man gå ud på skærmen og se det, så ser det fantastisk godt ud. Altså. Og så ser man sådan en lille put landsby, og så siger man, ligger helt alvorligt ned, og svinger stjernekaster på højre til venstre, og meget vrede, hvis nogen kommer og forstyrrer den. Vi har fundet en scene, Bodil, fra... Det glæder jeg mig meget til at se, for da den blev spillet, måske... der var jeg i Kenya. Ja, der fik du aldrig set. Nej. Det er der, hvor du går på torvet, og ser på statuerne, hvor ene er din søn. Jeg havde sådan håbet, det var en anden. Det ved du ikke. Nu skal du bare skønt, jeg har ikke meget en tid i dag. Man skal på torvet efter kød og urter, så må jeg altid dog betragte dette fortræffelige hus, hver gang jeg nu går her forbi. Ak, hvilke smukke støtter. Hvor her må være rart at bade sig. Men hvad er det? Der er jo blevet opsat en splinter ny og dejlig billedstøtte, som forestiller et ungt menneske, et skikkeligt mandens barn i dybe tanker, med sine øjne vendt mod døren hisset. Jeg må dog have mine briller frem. Hvad nu? Du særlige profet fra Mekka, det er min søn. Min kødelige søn. Med kaftan på, med bukser, turban, støvler, livagtig som han står og går på jorden. Hvorledes kommer han til denne ære? Det skulle dog aldrig være spot, fordi det er et fattigt skrædderbarn. Nu klør han sig på næsen. Nej, det er umuligt. Det er hekseri. Det er for meget fordret af en billedstøtte. Aladdin! Hjertesøn! Ak, svar mig dog! Giv dog en lyd fra dig, jeg kan høre, om det er dig, min søn. Men tager jeg fejl? Og er du ej Aladdin, men en anden, så bliver jeg i vred. Men tilgiv smuk din mor som en god, kærlig søn. Min mor? Hvad gør I her, min mor? Jeg køber kød. Hvad gør du på huset som en støtte? Jeg står fordybet i betragtning over den skønne bygning. Ja, min kære søn. Om det så er mig, der kun forstår mig lidt på kitaturen eller hvad den hedder, så må jeg dog betragte den hver dag. Ja, så står jeg her mutters alene med huset liggende i ruiner her, nedbrudt etage for etage. Men hver en serie skal jo også
holder op på et eller andet tidspunkt, og bedst er det jo, hvis den holder op, mens den er allermest populær. Nu er det selvfølgelig også, fordi det sådan er et lille sprogområde, vi lever i. Man kan jo ikke blive ved så længe i et lille land med det samme. Det havde været noget helt andet, hvis det var i Amerika, eller England, eller Tyskland, eller nogle af de andre store lande. Ja, lad os en gang prøve at se, hvad ville der nu ske, hvis huset, det hus vi kender, havde ligget i en af de store byer i verden. I London for eksempel, på Eaton Place. Hvad var der så sket? Richard, her har du mig igen. Jeg har besluttet mig om, jeg vil gerne være med igen. Hører du? Jeg er tilbage hos dig. Hvorfor lod du dig sejle? Hold så op. Ja. Gud, han er vel nok blevet ældre. Var der noget, Hudson? Sir Geoffrey Dillon, sir. Geoffrey? Tak, Hudson. Sir Geoffrey, lige ret øjeblik. Richard, jeg må tale med dig. Vil du ikke have et glas portvin? Nej, tak. Richard, din afdøde hustrus familie hader dig. Nå. De accepterede dig udelukkende for hendes skyld. De har slået hånden af dig. Du er færdig som kirkerotte. Der er 14 sager på vej mod dig i parlamentet. Jeg kan intet gøre for dig. Tak, Geoffrey, fordi du altid hjælper mig. Du er sikker på, at du ikke vil have et glas? Hvad råder du mig til? Jamen, jeg er jo tilbage med penge og alt. Der er intet at gøre. Intet. Men jeg har tænkt på en udvej. Hallo. Dette er telefonen i Mr. Bellamys hjem. Hvem taler jeg med? Jeg forstår ikke rigtigt. Og hvem skulle de tale med? Kort og godt, du må begynde forfra og på en helt anden og ny serie. Jamen, hvem vil have mig? Hvilke roller skal jeg så spille? Kom vel, Lord Nelson, Churchill, der er masser af Englands historie tilbage nu. Ja. Der er telefon til herren. Hvem er det, Hudson? Ja, det var lidt svært at opfatte. En meget stammende gentleman. Jeg fik kun fornavnet Claudius. Gud, det må være min tåbelige halvfætter fra Shrewsbury Castle. Nej, Claudius! Nej, det går ikke. Så kommer du kun med i én udsendelse. De bliver aflivet med det samme. Åh, tænk på Livia. Det er ikke noget dragshow. Ja,
Sig jeg ikke hjemme, Hudson. Meget vel, sir. Nå, gamle ven. Jeg må se at komme videre. Tænk over det, Richard. Og du er sikker på, at du ikke vil have et glas portvin? Jo, tak. Bye-bye, Richard. Arthur! Gimmel! Rose! Gimmel! Du er så våd! Det er sgu altid i den her serie, satan til rolle. Jeg troede, du var blevet halshugget. Bølen brændte varm på mig. Det er pilrødden, der beskidt det hele. Simon, hvad vil du gøre? Du må skjule mig, Rose. Du elsker mig jo, ikke? Ikke mere, nej. Rose! Rose! Kom. Kom. Bliv der. Hvad laver du, Rose? Ingenting, Mr. Horton. Ingenting. Godt. Horton. De skal hjælpe mig. Hører de? De skal. Og Hudson? Ja, sir. Har de tid et øjeblik? Ja, sir. Hudson, jeg havde besøg af Jeffrey Dillon. Det bemærkede jeg mig, sir. Mine forhold er fortvivlende. Jeg bliver nødt til at flytte. Flytte? Det gør mig overordentligt ondt, sir, hvis de tillader. Selvfølgelig, Hudson. Tak, Hudson. Det ser ud til, at jeg må finde en ny serie, bliver en helt anden. En helt anden? Ja, det bliver svært, sir. Meget svært. Vi er så glade for at have dem, sir. Tak, Hudson. Men prøv alligevel, om de kan finde et andet hus. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, sir. Hvad var det med Hudson? Vi talte om en ny serie. Jeg bliver nødt til at forlade denne her. Ja. Og din mor havde levet. Mr. Bellamy, jeg er ystrig skrivinde. Jeg er så ulykkelig. Nå, en til. De er så ulykkelige. Jeg skal trøste dem. Jo, de er. Vi skal være sammen for altid. Ud? Ja, desværre deres højhed. Ikke her. Jeg sagde ud. Pokkers også. Hvad det var, vi kom fra? Mit nye liv. Hør, du trænger dig endnu mere til et nyt liv. Så? Ja, nu ligger Hazel deroppe igen. Nå? Har du ikke været op og set hende? Det er der flere gange. Husker du overhovedet, hvordan hun ser ud? Nå, hende. Man burde måske overveje. Kapten James. Bliv siddende. Rør. Kapten James har ikke været hernede, siden de var en lille dreng, når de kom ned og få en af mine kager. Og et kvarter senere for at få en spiseskefuld natron. Jeg vil tale med den som i gamle dage, Mrs. Bridges. Sammen med Hudson og Rose er de jo huset. Ja. Derfor vil jeg spørge dem til råds. Jeg har tænkt mig at lægge mit liv om. Det vil glæde Mr. Hudson, Kapten James. Så? Ja vel. Jeg vil være vegetarianer. Det kræver en ændret kostplan, Mrs. Bridges. Ingen bedekølle, ingen postejer, ingen røde lammekylder. Captain Bellamy,
Vi hernede har tjent i dette hus i den afdøde frues tid. Vi har set Miss Elizabeth og dem vokse op, Captain James. Vi tjener, fordi vi elsker. Vi spørger ikke, men vi forstår. Og vi står bi i lyst og i nød. Åh, vildt. Angus Hudson, jeg er din mor. Mor! Sluder! Hun døde efter masser af whisky. Kom nu herover, Ruby. Jeg skal først være færdig med min egen stue, Mrs. Bridges. Hun bliver aldrig færdig. Kom herover, lad mig se. Ja, den er jo som sten. Hvad for krydderier har du kommet i? Jeg har fulgt deres opskrift, Mrs. Bridges. På ære. Der står tilsæt nelliker, allehånd, cement. Cement? Må jeg se. Der står piment, ødelagt igen. Så, Ruby. Du skal ikke være ked af det, lille Ruby. Du skal bare have rettet dit tænder, og så skal du have polyper noget. Så kan du blive lige så god som Rosie. Ruby skal nok klare sig, forhåbentlig. Det er meget værd. For stakkes, Mr. Bellamy. Jamen, jeg har tænkt. Nej, virkelig. Jamen, hvad med Australien? Var du ikke engang selv vel ud? Skam dig. Det var rigtig ukristeligt tænkt. Mr. Hudson? Ja, Ruby. Hvad med det lille hus på prærien? Ros, har du nu igen gemt en due derinde? Denne gang må du være svømmefuld, Mr. Hudson. Jeg forsikrer, Mr. Hudson. Jeg må påkalde herren. I kongens navn, forhold dem rolige. Der befinder sig en voldsforbryder og morder i dette hus. Nu igen, Rose. Aha. Jeg må bede dem alle sammen trække sig tilbage i god ro, lov og orden, og afvente det værste. I kongens og lovens navn, kom ind. Fruen! Fruen! Jamen, Marjorie. Hvor er du våd? Jeg har svømmet hele vejen hjem. Min kære Marjorie, hvor er det dejligt at have dig hjemme igen. Tak, min ven. En første klasse sportspræstation. Gud velsigne dig. Tillykke. Jeg selv med mit professionelle sortsyn må jeg erkende, at dette unægteligt løser alle problemer. Ja, selvom Hazel stadig ligger ovenpå. Ja, det er forfærdeligt med de stadig tilbagevendige. Kunne du dog ikke passe lidt på, James? Det vil aldrig gentage sig. Jeg er blevet et nyt menneske. Tror du? Hvidvej. Jeg tør sige, alt nu tegner lyst og lykkeligt. Skål. Kom ind. Nej, hvor betænksomt. Kom ind alle sammen og tag et glas, så vi kan hilse på hinanden. Desværre, Lady Marjorie, det ville næppe være sømmeligt i denne for vort land så alvorlige stund. Men dog, Hudson, hvad er der sket? Det er min tunge pligt, der måtte meddele. Edvard den syvende er ikke mere. Og end værre, det er også forbi med huset. Kongehuset? Huset på Christianshavn, sir. Have you got a telegram from Denmark, Hudson? Yes, sir. Når selv det hus er borte, så har vi heller ikke langt igen. Nej, min ven. Men det var skønt, så længe det varede. Ja. Skål! Skål!